Vi har valgt Agerskov Kristne Friskole til vores børn, fordi at skolen flugter med de værdier, som vi har. Og samtidig så er det en lidt mindre skole. En af de største styrker her på skolen, det er helt klart nærværet. Og samtidig så de værdier, man bygger på. Der er et kristent livs- og menneskesyn, som gør, at skolen bare er et meget rummeligt og fantastisk fællesskab at være en del af. Samtidig så oplever vi det i måden, man ser børnene på. Det kristne livs- og menneskesyn, som ligesom får lov til at leve i praksis. Og ja, det er egentlig bare en rigtig god oplevelse at være en del af. Jeg kan bedst lide solskinsvejr. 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 Mit yndlingssted på skolen er fodboldbanen. Jeg føler mig meget mere tryg nede i min klasse. Af madkundskab, fordi jeg godt kan lide at lave mad. Altså hængekøjerne, det er rimelig dejligt at ligge i. Hvis jeg skulle anbefale skolen til nogen, så vil jeg gøre det, fordi at Agerskov Kristne Friskole er et sted, hvor der er plads til en i fællesskabet. Her der bliver man set, her der bliver børnene hørt. Forholdet mellem lærere og elever her på skolen er rigtig, rigtig godt. Vi har nogle lærere, som tager sig af børnene og som ser børnene, og man har samtidig nogle børn, som føler sig trygge ved de lærere og pædagoger. Jeg tror gerne, jeg vil være håndværker, når jeg bliver stor. Jeg vil gerne være skolelærer. Jeg gerne vil være en, der arbejder med mennesker. Jeg glæder mig til at lære noget. Se vennerne og være sammen med dem. Og lege. Ja, det er bare hyggeligt at være sammen med nogle mennesker og noget. Det er hyggeligt at være her. Jeg synes, det er fantastisk, at børnene hver dag kommer hjem og bare har noget nyt at fortælle. Det er jo et tegn på, at de er lige præcis der, hvor de har det godt, og der, hvor de har brug for at være.